Hej alle sammen. Jeg vil lave et typisk makeup look uden mascara og eyeliner. Så det er kun dækstift, puder og lipgloss og læbestift. Undskyld, det er sådan lidt underlig i dag. Det er fordi, jeg har lige prøvet at lave de her makeup videoer før, så det er faktisk den første der. Så jeg håber virkelig, I kan lide den. Så vi starter med dækstift. Og så trykker jeg ned på den her ting hernede. Og så kommer det sådan ud der. Og så putter jeg på de steder, hvor jeg har allermest urenheder. Og så kan I kan bruge en finger. Der er også nogen, der plejer at bruge den her til at gøre sådan her med. Men jeg prøver at bruge den her. Og så kan I bruge sådan en her børste. Men så ønsker vi, at jeg lige pludselig kigger herned, fordi jeg har et spejl hernede og kigger i. Så skal vi have sådan en dækstift-agtig her på. Og det er en highlighter, og det er Collection 2000. Og den kan man rulle på den her dims her. Man kan rulle den ned, og man kan rulle den op. Og den kan I så også putte på de steder, som jeg lige har puttet dækstift på. Der er sådan en concealer her. Det kender I vel også nok. Sådan en roll-on. Og den putter man så under øjnene her, for at dække render under øjnene. Så puder på. Puder på. Og jeg har brugt 2. Og den her, det er den ene. Det er sådan. Og jeg er sådan en pige, der man kan ikke rigtig se mine øjenlåg, fordi der hænger sådan noget klamt fedt hernede. Så når jeg putter øjenskygge på, så kan man ikke sådan rigtig se det. Men jeg kan prøve. Jeg plejer aldrig sådan rigtig at bruge øjenskygge, fordi man ikke kan se det. Men jeg kan prøve at putte det på, så godt jeg kan. Den her, vi skal bruge. Undskyld. Det er den her, man ikke kan se, hvad der er for en. Det nummer, der var der på, det er den anden, jeg lige har brugt. Sorry. Den her, vi skal bruge. Det kan nok også lidt glemmer. Nej, men det skal man ikke tage sådan helt vildt meget på af, for det kan være virkelig, virkelig meget. Så. Her var det glemmer. Det sviner helt vildt. Kan I se det? Ja. Og så kan I putte sådan en lipgloss her på. Og den er rigtig, rigtig god, fordi hvis man skal putte læbestift på bagved, så er det sådan meget fugtigt-agtigt noget. Det er en Mood Swing So Faced. Og den er ekstremt god, den her. Så undskyld, den fokuserer ikke sådan rigtig meget hele tiden, så det er virkelig irriterende. Og derefter putter I sådan en læbestift her på. Og
Den der Lady lipstick der. Og det er en rigtig rød, skrinerød farve, hvilket er ret godt, synes jeg. Jeg kan prøve at putte den op på min arm. Så kan jeg også se den røde farve. Det er rigtig rød. En god rød. Og det putter jeg så på læberne. Bruger det i spejlet. Men jeg ved godt, at man putter det på eller. Godt. Så har jeg puttet læbestift på. Nej. Sig til de andre, at jeg er på vej. Stop det. Der vender ting, jeg skal se. Jeg er ikke sådan en rigtig læbestift-type, men man kan jo godt bruge det nogle gange. Det er fordi, jeg synes, at læberne de tør sådan rigtig meget ud. Så det er egentlig derfor, jeg ikke så meget bruger det. Og så til sidst, så kan jeg bruge sådan en her. Det er så øjenbryn. Så. Og så er du ellers færdig. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where has the time gone, baby? It's all wrong. We're at the place we made for two. If happy ever after does exist, then I would still be here with you like this. And with our fairy tale, we're gonna wish back when we were young, we would have wished. Og ellers skal I altid putte mascara på, hvis I synes, det passer bedre til. Men jeg bruger ikke så meget mascara, fordi at så når mine øjne løber i vand, så når jeg skal tørre det af, så kommer der mascara herunder, så det er egentlig derfor. Og så når jeg tager mine briller på, så kommer det til at se sådan her. Hvis I gerne vil have flere videoer, så skriv i kommentarboksen dernede. Og I kan også like den her video, og så subscribe deroppe. Vi ses. Hej hej.